velkommen til endnu en episode af FC Kamp. Jeg har glædet mig rigtig meget til at lave den her episode. Og så vil jeg lige sige, man plejer jo at sige, julen handler om at give gaver. Dem får I faktisk hele 24 af her til december, på grund af, jeg laver nemlig en julekalender, altså podcast, 24 afsnit ude hver dag, og vi skal bare hygge os. I komme i julestemning sammen med mig, og lave nogle fodboldquizzes og alt muligt. Og I skal glæde jer, og det kan jeg godt love jer for. Og så er der U17 VM-finale. Den bliver faktisk spillet. Den er faktisk allerede startet. Brasilien og Italien, de spillede tidligere bronzekamp. Den er så 0-0, og så vandt Italien 4-2 på straffespark. Den er i gang nu. Der er gået 7 minutter, som jeg optager der mellem Portugal og Østrig. Østrig, der har foreslået Italien og Japan og England ud. Altså, det er jo lidt anderledes i U17 VM. Altså, jeg mener, Mali nu helt til 8. delsfinalen. Nordkorea helt til 8. delsfinalen. Uzbekistan til 8. delsfinalen. Burkina Faso når helt til kvartfinalen. Uganda helt til 8. delsfinalen. Marokko når også til kvartfinalen. Østrig i finalen, som I jo så kan høre. Altså, det er jo meget anderledes. Fordi alle de her resultater vil jo aldrig foregå ellers. Sidst de her to hold, de mødte hinanden, det var ved VM i 2016. Det var ved U17. Nej, det var så ikke ved VM, det var ved EM i 2016, hvor Portugal, de slog Østrig ud i kvartfinalen med en 5-0 sejr. Det kan godt være, at alle de her lande her, ikke? De her spillere her, de virker helt random for jer. Men hvis I nævner de her spillere om 2 eller 3 år, så skal man nok kende dem. Fordi man skal jo altid starte et sted. Og de her, de lyder jo bare som volapyk, hvis man læser dem op nu. Men en eller anden dag, så skal de nok blive store. Og sidste år var der Mali, der fik bronze, hvor de slog 3-0. Vandt 3-0 mod Argentina, eller det var så i 2023, i kvartfinalen, altså, nej, i bronzekampen. Det var jo aldrig ske i virkeligheden, men det er jo realistisk her. Så vil jeg komme med nogle argumenter for og imod Arne Slot skal fyres. Tager 3 for og imod. For Arne Slot har tabt de sidste Liverpool har tabt de sidste 6 ud af 7 kampe i Premier League imod Arne Slot vandt Premier League sidste sæson ret overlegent med 10 point ned til Arsenal på andenpladsen. For Liverpool ligger på en 12. plads og har tabt de sidste 3 kampe. 3-0 til City, 3-0 til Forest, 4-1 til PSV. Imod de skal bare give ham en chance, fordi det kan godt være, at de har tabt de sidste 6 ud af 7 kampe, men inden det klarede de det jo fantastisk. For Arne Slot har det med at tage spillere og gøre dem dårlige. Florian Wirtz var en stjerne i Leverkusen, kom til Liverpool, og nu er han ikke ret god. Alexander Isak var en stjerne i Newcastle. Nu kommer han til Liverpool og er ikke ret god. Og nu er han ikke ret god i
Liverpool. Altså, jeg vil sige, den eneste spiller, sådan, der gør det godt i Liverpool, at alle de her spillere, de er hentet ind, det er Kerkes og Etike. Og imod Liverpools næste 5 kampe står på West Ham, Leeds og Sunderland. Så derfor skulle de give Arne Slot en ekstra chance. Så til de 3 kampe, hvis de så taber 1 eller 2 af dem, eller andet, så skal han jo fyres, fordi det er ikke ret god hold. Så ja, det var det med Arne Slot. Og så har jeg skrevet på programmet 5 predictions indtil nytår. Altså ikke med kampe, men sådan med ting, jeg tror, der sker. Så første prediction, der vil jeg sige, jeg tror Arne Slot bliver fyret. Anden ting. Jeg tror, at Arsenal, de taber deres anden kamp nu i Premier League. Nummer 3 prediction. Fordi de har Villa ude, og jeg hader Villa ude på Villa Park, eller bare Villa generelt. Villa er en djævel for Arsenal. Lad os sige det sådan. Altså sådan, det går ikke ret godt, når de møder Villa. De dummer sig altid mod Aston Villa. Det plejer altid at være Villa og Bournemouth, de dummer sig mod. Villa og Bournemouth, ikke? Det er bare nogle djævle for Arsenal. Eller de plejer egentlig at dumme sig mod Bournemouth, men de har bare spillet 2 kampe i sidste sæson mod Bournemouth, og begge dem tabte de. 2 eller 2-0. Fjerde prediction. Jeg tror, at Midtjylland bliver slået ud af deres første plads, fordi de møder Roma i aften klokken 18:45, og dem tror jeg så simpelthen bare ikke, de kan slå, og så vil de nok ikke beholde førstepladsen mere, fordi ja. Femte prediction. Jeg tror, at nu skal jeg lige. Tror, at Sunderland ryger ud af top 10, og det er altså simpelthen fordi, at det har jeg også fået snakket om. Sunderland er lidt det der hold, ligesom Arsenal, og det der hold, sådan, de klarer sig virkelig godt, og så får de sådan, de kommer sådan virkelig, så får de sådan, ja, så bliver de kolde, fordi de bliver så excited, sådan, vi er top 4 nu, vi er top 3 nu, vi får medaljer, og så dummer de, så det er ligesom Arsenal, vi ligger på førstepladsen, vi får næsten vores første Premier League til siden 2004, lykkes ikke, eller Forest, der hvor de var i top 4, vi kommer i Champions League i første gang siden 1900, det var allerede i 70'erne, og så ender de nummer 7 i Premier League. Så det er sådan, jeg tror, det er med, Sunderlands. Så har jeg Premier League predictions for weekendens kampe. Brentford Burnley 1-1. City Leeds 2-1. Sunderland Bournemouth 2-2. Everton Newcastle 2-1 Newcastle. Newcastle, der svinger de vinder 2-1 mod City, men i de 2 Premier League kampe inden der er de tabt 3-1 til West Ham og 3-1 til Brentford.
Det er stadig skidt for Newcastle, og det er nummer 14 i Premier League. Crystal Palace, Man United. Den tror jeg ender. Den tror jeg ender. Sorry, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lige nu. Tottenham Fulham tror jeg ender 2-1 til Tottenham. Og Crystal Palace United, den tror jeg United taber 1-0. Nej, 2-0. Aston Villa Wolves. Så Wolves får deres første 3 point endelig. Men 2-1 sejr på Villa Park. De laver en kæmpe overraskelse. Forest Brighton 1-1. Forest, der sidste kamp vandt 3-0 på Anfield mod Liverpool. Liverpool får deres sejr. Det bliver en 4-2 sejr mod West Ham. Og Arsenal Chelsea 2-2. Det var alt for Premier League predictions. Og så vil jeg lige sige at snakke om den der U17 VM-finale, som vi optager dette, så er Portugal bragt sig foran målscorer, altså Aniso Cabral. Og vi lukker afsnittet af med en gennemgang af Champions League-runden. Vi har Ajax Benfica 2-0 sejr fra Benfica. De to hold, der inden da lå nummer sidste og næstsidste, nummer 36 og 35, de to eneste hold, der havde 0 point, men nu røres Benfica altså op på en 30. plads. Og Ajax og Arsenal kan man lidt sammenligne på to måder. Arsenal ligger nummer 1, Ajax ligger nummer sidst. Arsenal har vundet alle deres kampe, Ajax har tabt alle deres kampe. Arsenal har kun lukket 1 mål ind, Ajax har kun scoret 1 mål. Så det er lidt måde at sammenligne på, hvor stor forskel der er fra de to hold. Så vi kan altså dreje Union Saint-Gilloise. Union Saint-Gilloise vinder 1-0. Juventus vinder 3-2 mod Bordeaux. Glem altså drama. Sondre Brunstad Fit udligner til 2-2 på straffespark 87. minut, men så Jonathan David afgør den altså 91. til 3-2 sejr. Altså 2 Davider, der afgjorde kampen. Promise David afgjorde kampen for Union Saint-Gilloise i 1-0 sejren. Dortmund vinder 4-0 mod Villarreal. Nu kan vi bare kampen hurtigt igennem. Chelsea vinder 3-0 mod Barcelona. City taber 2-0 til Leverkusen. City er også ved at komme i en minikrise. Altså tabt 2-0 til Leverkusen og 2-1 til Newcastle. Altså hvad er der med de her hold med kriser? City ligger på en 3. plads i Premier League. Liverpool ligger på en 12. plads i Premier League. Tottenham ligger nu på en 9. plads i Premier League. United ligger på en 10. plads i Premier League. Så tager Superligaen også. FCK ligger på en 4. plads i Superligaen. Real Madrid er også ved at komme i en minikrise. De spiller så 0-0 mod Rayo Vallecano og spiller 2-2 mod Elche, men også kun 4-3 mod Olympiakos. Altså det er jo en kamp, der bare skal vindes. 2-3 til Marseille mod Newcastle. Igen Newcastle, der bare spiller meget tilfældigt. Slavia Prag 0-0 mod Athletic Bilbao. Napoli 2-0 sejr mod Karabakh. Karabakh er endnu en af de der hold der gør det virkelig godt, men så får de, men så går de kolde i den, fordi sådan, vi ligger i top 8, vi går i top 8, og nu skal de kæmpe om top 24. Skår 3-2 sejr mod Kyle Almaty. Paris FC 2-2 mod Monaco. Arsenal 3-1 sejr mod Bayern München. Snakker om det der med Ajax og Benfica var nummer 36-35. Inden den der kamp, der var Kyle Almaty nummer 34, altså 3. sidst, og FCK nummer 33, altså 4. sidst. Så det er så også endnu en af de her 2 kampe med de virkelig dårlige hold. Så har vi Arsenal Bayern München 3-1 sejr til Arsenal. Arsenal så gik den ikke længere deres rekord med ikke at lukke nogle mål ind, men jeg synes bare, det er flot, at de vinder 3-1 mod Bayern München. Altså Bayern München, der har
vundet alle deres kampe sammen med Arsenal, men Arsenal, de vinder så jo 3 point ned til PSG med 12 point. Altså, dem er der 5 af. Både PSG, Bayern München, Inter og Real Madrid er alle sammen på 12 point, men der er det altså en målscore, der afgør det. Så har vi en 2-1 til Atletico Madrid mod Inter med Santiago Jiménez afgjorde den til 2-1 93 minutter. Antoine Griezmann, der lavede sidst. Jeg forstår ikke, hvordan Antoine Griezmann fortsætter med at buldre i Atletico Madrid. Altså, han er 34 år. Jeg går bare og venter på, at han skifter til Saudi-Arabien. Eller MLS. For den sags skyld. Den tror jeg nok mere på. Jeg tror nok mere på MLS. Jeg kunne sgu godt se Griezmann nede i Miami eller Los Angeles. Der kunne jeg godt se. Det er det, jeg kunne se ham allermest. 3 sejre til Atalanta mod Frankfurt, 4 til PSV mod Liverpool, 4-3 sejre til Real Madrid mod Olympiakos, PSG 5-3 sejre mod Tottenham, og Sporting 3-0 sejre. Altså igen nogle målrige kampe, også 4-3 og 5-3 og så videre. Men ellers er der ikke rigtig andet end at sige, ind I må have det virkelig godt, og god jul. Vi ses.